Jeg hedder Claus, Spyt Claus, rapper i fuld effekt. Jeg hedder Zach, Zach Daddy. Jeg er også rapper. Jeg hedder Alex, Beef Supreme, og jeg er også rapper i fuld effekt. Jeg kalder mig selv for DJ Speaker, og jeg hedder også Kasper, som mit borgerlige navn. Han er super producer og super DJ. Ja, tusind tak. Vi har været i band i en håndfuld år efterhånden. Jeg har spillet og udgivet musik og spillet masser af små gigs rundt omkring. Masser af kolleger og universiteter og små festivaler og den slags ting. Natfester og ja. Sådan. Hvor end der er en fest, og vi kan rulle op til at fyre vores ting af. Det har vi gjort. Ja. Vi har skrevet den på engelsk i tilfælde af, at vi skulle gå videre. Ja. Rappede Kølikaj engelsk, da han gik videre? Nej, det gjorde han ikke. Det var nok også der, det gik galt. Ja. Det er vores trick. Men dansk er et lidt obskurt sprog nogle gange, tror jeg, for andre ører, så det kan godt være, at... Specielt når det bliver rappet. Ja. Ja. Og så er vi jo så heldige, at de her to de er halv engelske begge to. Mm. Ja. Så vi tænker at køre den hjem internationalt med at tage den på engelsk. Ja. Men det er jo også, altså... Jeg kan ikke huske, hvad Kølikaj var op imod. Nej. Men jeg vil måske også sige, at det kan godt være, at der er rap på begge sange, men det er lidt forskellige numre. Ja. Ja. Så den er rigtig fed på engelsk. Ja. Ja. She wants to rape with the bad boys. Can't stop her, that's her choice. She got a need for speed, she might don't call nights. Replace rap race with a fat bass. Altså, sådan som vi ser Melodi Grand Prix nu, det er, at der er plads til alle. Og det har været mega fedt for os, at vi bare har kunne være fuldstændig os selv. Ja, ja. Så det vi bringer med, det er ikke sådan et vores bud på, hvordan en Melodi Grand Prix sang skal være. Det er, at vi har tænkt os at gøre vores ting. Vi har taget vores egen sang med, for at tage med, hvad Melodi Grand Prix også kan være. Det skal være en fest, hvor alle er velkomne et eller andet sted. Ja. Så vi prøver måske også at presse grænserne lidt. For ligesom at gøre Melodi Grand Prix endnu mere inkluderet. Ja. Spørgsmålet er, hvor meget vi har lyst til at afsløre endnu. Ja, ja. Men lad os bare sige det sådan, at vi går 100% ind for, at de 2 minutter og 37 sekunder, som jeg vil huske, sangen var, der er fuld effekt hele vejen. Ja, det bliver være. Ild. Og vi kommer ikke til at stå stille på noget tidspunkt. Nej. Det tager vi godt love. det bliver et show på alle måder, både visuelt og lydmæssigt. Ja. Altså, vi ser det lidt som en hyldest til folk, der gør deres egen ting, og sådan er 100% sig selv, uagtet af, hvad andre måske tænker om det. I vores verden, der ligger den lidt op til mangfoldighed. Den handler jo et eller andet sted om en person, der tager lidt ud af sit element og bliver accepteret af nogen, hun måske ikke er vant til at være sammen med. Mm-hmm. Det, på en eller anden måde, så er det er lidt den holdning, vi har til det hele, at man skal ligesom kunne favne alle mennesker et eller andet sted. Ja, lidt ligesom at vi er måske et lidt anderledes indslag end de andre deltagere til Dansk Melodi Grand Prix, så er vores sang jo også et udtryk for, at det er helt okay at være anderledes. Ja. Det føles lidt som om, at en gang imellem ved Melodi Grand Prix, så sker der noget legendarisk, og der er et band, der får lov til at stikke helt af, og den sang bliver fuldstændig vanvittig. Altså, og nu hvor vi er med i det danske, så føler jeg, at der er en lille, altså du ved, chancen for, at det bliver, at det eksploderer, den bliver kun større af, at vi er med, og det ville jo være det fedeste i verden, hvis Rave with the Bad Boys kunne komme ud og få 100 millioner streams og alt sådan noget, ikke? Det ville jo være amazing, men altså... Ja, altså man kan bare, sige, vi har også nogle, jeg kan sige, helt nede på jorden, så drømmer vi jo også bare om at sætte os ind i vores bil og køre hele Danmark rundt. Ja. Og hvis der er noget, det her måske kan give os lidt adgang til, det er at vise hele Danmark, at det fuld effekt er sgu sjove eller festlige, så sådan der, det er jo det, som er, hvad kan man sige, den store drøm, det er at sætte sig ind i bilen, tage ud og spille, give folk nogle gode oplevelser. Ja, ja, så der er flere lag. Der er flere lag i drømmen. Det er et løg. det er et løg af drømmen. Ja. Og mod at møde nogle mennesker, der vil have det fedt, og som har givet nogle gode oplevelser. Og vi er meget seriøse omkring musikken, vi bruger rigtig meget tid på det. Og vi laver det hele fra bunden, så det er ikke noget med, at der er sangskriver og producer. Det er os. Det er os som gruppe. Så vi vil helt klart gerne ud og spille en masse koncerter. Ja, ud at vise. Please, ud at vise folk. Fire venner ind i en bil og så sted. Ja, det er præcis. Specielt da man var mindre, så jeg det rigtig meget. Ja. I var også ind og se det dengang, det var i Danmark. Nej, vi var til generalprøve det år, der var i parken. Ja. År 2000, tror jeg. Ja.
og vores fætter fra England drak sig så fuld, at ja, vi var nødt til at gå tidligt. Men det var stadig en rigtig god aften. Og det var sådan vores første rigtige møde med, bare kæmpestort det der show er. Det har nok været min første sådan store koncert, tror jeg faktisk også. Ja. Nu hvor jeg tænker over det, fordi det er jo ret længe siden. Så men der er også det der minde fra, da man var barn, ikke? Hvor man lå i sofaen, og stemmerne de gik sent ud på natten, og man faldt i søvn og vågnede op, og var sådan, åh, hvad for en land er vi nået til nu, hvor man på en eller anden måde godt kan lide den der tanke om at stemme på Danmark, og dem, der går videre og følge med i det og sådan noget. Det er jo noget, det er enormt sjovt at følge med i. Også barndomsminde ting. Ja, det er faktisk virkelig sådan en kærlig barndomsminde. Som barn at se børne-MGP, det var jo dem, der var de kendte børn. Altså, på en eller anden måde. Børn. Det var også sejt. Det er rigtigt. Så var der de der få børneskuespillere, men det var de der MGP-vindere, som var sådan... Ja, det var det seje. Ja. Det er det, man sagde op til. Jeg tror, jeg har været til Rød Sodavandsfest og danset til den sang. 100%. Ja, rigtig mange gange, ja. Nej, det er ret fedt, altså. Jeg er lidt ked af, at vi ikke selv startede der. Det havde da bare været fedt, ikke? Ja. At have den i, det kan være, vi skal høre med lidt tips og tricks. Ja. Ja.